God aften og velkommen til The Two Late Night Show med jeres elskede vært og søde fødselsbarnsmænd, så det går. Nu køber jeg lige fødselskringle. Og når jeg fik jeg sang, jeg har fødselsdag. Mine damer og herrer tager rigtig godt imod et rigtig flot fyr, Sebastian Søndergaard. Questlove. Kom og se dig, Questlove. Tak til Questlove. Velkommen til stor fødselsdagsshow. The Too Late Night Show. Fødselsdags edition. Mine damer og herrer. Nogen har fødselsdag. Jeg siger ikke hvem. Google jeg så. Det er mit navn, der hedder Sebastian Søndergaard. Og jeg har fødselsdag! Ej. Hvor er det dejligt, at vi er her i dag, og vi har fødselsdag, og vi har det helt store program pakket foran os. Det er fødselsshow, det er drengerøv, og det er hygge. Og så... Okay, så ringede Trump lige i morges. Så ringede Trump-familien, så siger han, hello? Is this Russia? Og så er jeg bare sådan, Trump... It's not Russia, it's Sebastian Søndergaard, and I have the birthday, my friend. Og så siger Trump, of course, sorry, how could I forget? I'm so stupid. Og så siger jeg bare, yes you are, congratulations. Det er sådan det, han hører. Mine damer og herrer, velkommen til Today Night Show. Mit navn er Sebastian Søndergaard, og det her er min fødselsdag! Pas på, der er fødselsdag, slavke, der er fødselsdagsboller, der er balloner, der er quizler. Og jeg tror, at gæsterne er lige på trapperne. Det må vi gå stærkt ud fra. Tror du ikke også, det er quizler? Og ved I, hvad det er blevet tid til? Det tror jeg nok, I gør. Mine damer og herrer, det er blevet tid til. Halløj, og lad os læse Facebook-fødselsdagshilsen op fra Facebook. Og det er egentlig et meget simpelt segment. Det går ud på, at vi læser fødselsdagshilsen op fra Facebook. Og lad os bare... Dyk ned i det. Nej. Den første her, kan vi lige kigge her. Den er fra mor. Hvorfor har du skrevet, når du godt ved, at alle mine kendte venner ser med? Så skal du ikke skrive, men man skal også huske at være sød ved sin mor. Fordi man har trold selv været op inde i hende, og hun har lavet mad. Hvad har du skrevet, mor? Hej Sebastian Mus. Ja. Hvad nu hvis Pilo Asperg ser det? Hvad siger han? Så kommer han så til Sebastian Mux næste gang, han ser dig? Det ved jeg ikke. Tillykke med fødselsdagen. Far og jeg glæder os til at fejre dig med boller og flag. Nyd de store fødselsdagsshow. Det tror jeg nok, vi alle sammen kommer til at gøre, mor, så det behøver du ikke skrive. Men det er okay, mor. Tak for det. Så er der en fra farmand. Han skriver tillykke. Og så er der... jeg tror, de opdaterer. Ups, der kom en der, og den er fra Magnus. God gamle Magnus. Din gamle svinger. Godt at se, du skriver. Og han skriver, hvorfor? Det var alt fra halløj og oplæsning af fødselsdagshilsenerne på Facebook, mine damer og herrer. Hey, opa! Hola, señor. Feliz cumpleaños. Camo. Opa! Hey! Oh, det skal jo være for, ja, ja, ja. Det skal være fornemt, så. Opa! Tillykke, tillykke, min ven. Tak skal du have, Michael. Hvor gammel er det, du bliver? Jeg bliver gammel nok. Ah, nu skal du se. Der er bare en, når man bliver så gammel, så må man ikke have sådan nogen på sig. Ja, ja. Nej! Der er ikke den der. Nej, så er der ikke flere. Jo, jo, den der. Nej! Der er mange her. Nu skal jeg lige se. Hvis du er gammel nok, som du siger, kan du så passe på den her for mig? Ja, selvfølgelig. Ja. Hvis du kommer med din hånd helt flot, sådan der. Skal vi tage den rene hånd? Ja. Der, hold dig fast. Luk hånden. Og så,
Ja, stærk mand. Tak. Nå, den hånden om der. Nu skal du se, hvis jeg nu gør sådan her. 1, 2. Kunne du så mærke noget? Mm-hmm. Ingenting. Nej, prøv at vende hånden om den selv. Yeah! Så hopper Norge i din hånd. Ah, tak, Michael. Da-da. Wow. Ja. Nu skal du se. Nu synes jeg jo i dagens anledning. Señor, un momento. Uno, dos. Uno, dos, tres, cuatro. Y felicidades. Tillykke til kongen. Late night, mine damer og herrer. Kåre. Sebastian. Nej, Miguel El Sorro. Men tillykke til Kåre. Tillykke til Sebastian. Du, jeg tror, du har lavet fejl, Miguel. Jeg hedder Sebastian. Det er forkert. Miguel El Sorro laver aldrig fejl. Så Kåre, tillykke. Tak skal du have. Jeg hedder... Kåre er en stor, fed idiot, der bor i ved siden af. Så det, jeg tror ikke, det er ham, du mener. Jeg tror, du mener Sebastian. Og det er også okay. Lige et øjeblik. Ja. Nå, der er det. Det får du hurtigt afklaret. Lad os se. Til det, så... Der står Sebastian. Ja. Der står Kåre. ja, det må du undskylde. Du har aldrig set mig. Okay. Farvel, Miki. Det er okay. Thank you. You're welcome. Har du gang i, Kåre? Giv mig den krone. Det er jo mig, der er kongen af Late Night. Det ved du godt! Sebastian, stop med at pege med pistolen for helvede. Prøv nu at høre her. Det er mig, der er kongen af Late Night shows i Danmark sammen med Anders Breinholt. Så giv mig den krone. Der er en ny konge af Late Night. Længe leve, Kåre! Længe leve, Kåre! Stop med at sige det der. Frøber, hvad laver du her? Sebastian, du er færdig. Dit show er ødelagt. Og det er vist din egen skyld. Frøber, du skal ikke være her. Har I hørt det? Har I set det? Sebastian har lovet om at have kraft, så han kunne få kendte gæster og penge til sit talkshow. What? Det passer ikke. Det passer ikke, hvad han siger. Passer det? Ja, det gør. Passer det? Grib ham! Stop! Vi ikke nok... Stop, stop ind! Lad være! Find ham! Lad være! Vi ikke nok, lad være! Du ligger som du har mig, Sebastian. Au! Kåre! Kåre, få dem til at... Kåre, få dem til at lade være! Kåre, det er min fødselsdag. Jeg har født. Det gør TV. Sebastian, det er sådan her, man laver TV. Hvad skal du med den der, Jonathan? Ja, du har lovet mig kraft. Så kan du kraftedeme få lov til at ligne en, der har det. Jeg har fødselsdag, Jonathan. Vil du ikke nok lade... Kæft! Det er for sent nu, Sebastian. Og ingen gider se på en late night vært. Uden hov. Rev, film det her. Alt sammen på. Film det her. Stop, stop. Nu holder du. Stop. Du kan mig til krig! Stop, Jonathan! Stop, jeg er undfri! Hvorfor leger du? Stop! Stop nu! Jeg vil ikke have, at jeg skal vinke nok!